sørger for gennembruddet ned mod de ekstatiske medrejsende fans. 1-0. Til bagerste feltet står han. Svirtjenko mod forreste område. Kommer ind her, Svirtjenko! Han gør det, han har gjort så mange gange før. Skruer på hovedstød. Det er Svirtjenko, 2-1. Hans masser spiller ind i det lille felt omkring Karlgren. Pas på svensker. Det er godt, det er Jørgens marker. Det er et selvmål, tror jeg, eller hvad? 1-0 til FC Midtjylland. Et fremragende spark i Jørgens mark. Her bliver det sidste år. Og prøv at bryde igennem. Vi tager lige Jørgens marker først. Der er ikke dømt noget. Heller ikke af var. Den her Svirtjenko løsriver sig og sørger